byde velkommen til det her andet wake-up-foredrag, som Institut for Skole og Læring, som er læreruddannelsen her på Professionshøjskolen SFO, arrangerer i samarbejde med Golden Days, som jo i år har lavet en festival, der hedder Festival of Important Shit, og som forsøger at blive klogere på, hvad kulturarv er, hvordan vi bruger den, hvordan vi fortolker den. Og det er vi her på læreruddannelsen gerne være med til at undersøge, fordi vi jo synes, at vi som institution, både som læreruddannelse og som folkeskole, har en rigtig stor betydning i forhold til, hvad det er for en kultur, der bliver givet videre til de kommende generationer. Og vi har taget udgangspunkt i folkeskolens formålsparagraf, som er et dokument, som på mange måder bærer de værdier og begreber, som vi har valgt, at vi skal præge de kommende borgere med. I går havde vi et foredrag om det at danne til demokrati, eller demokratisk dannelse, og i dag der tager vi fat på den sætning, der står om, at vi skal gøre eleverne fortrolige med dansk kultur og historie. Så det har vi inviteret Michael Bøs til at gøre os klogere på. Han har skrevet en bog, der hedder Det demente samfund, som mener, at det er tid til at råbe op, fordi der er kommet en politisk og kulturel elite, som er efterhånden er ret historieløse. Så det håber vi, at du vil uddybe i dag, og jeg vil byde velkommen til dig. Ja, tak. Dejligt at skulle holde foredrag så tidlig om morgenen. Ja, jeg har skrevet en bog for et år siden efterhånden, men den bliver ved med få mig kaldt ud til forskellige foredrag i meget forskellige sammenhæng, fordi den har meget med det opmærksomhed. Jeg har åbenbart rørt af nogle problemstillinger, som er meget aktuelle. Den vækker sikkert også til modsigelse i gang imellem. Det er sådan, at folk de reagerer, når de skriver tilbage til det. Jeg synes vældig godt om den første del. Og så siger de, hvad de har mod den anden del. Men det er egentlig ret interessant, hvad de har mod den anden del. For det kunne da godt være kommet en spændende samtale ud af. Det er jo sådan en underlig titel, ikke? Det er det demente samfund. Der er nogen, som synes, det er et underligt ord at bruge sådan demens. Fordi det er jo sådan noget, vi kender for sygdom. Men og nogen kunne måske føle, at det er sådan lidt groft. Men det er altså lidt groft, når man skriver en debatbog, så må man gerne have det grov og sige nogle ting lidt skarpt. Og nævne nogle navne, som hvis man er uenig med nogen, så skal man også sige det lige ud. Så det er ligesom det her bogen er. Det er en debatbog, men det er også en bog for at reflektere over, hvad det er for nogle tendenser, vi ser i vores tid. Og så sådan en reflektion over det, jeg kalder tidsånden. Det er en bog, som har som sin helt generelle pointe, at vi lever i en tid, som ikke er historieløs. For det er ikke nogen ting, der er uden en historisk baggrund. Det ved jeg som historiker, at der er ikke noget samfund, og der er ikke nogen mennesker, der er historieløse. Vi er produkter af bestemte omstændigheder, på den måde er de historiske. Jeg lægger vægten på den anden del af ordet, det hedder historieløshed, at vi måske har en løs forhold til vores fortid. Og når jeg er bange for den her løshed, eller løse forhold til fortiden, så er det fordi, jeg mener, at vi har rigtig mange værdier i vores institutioner, som vi skal forsvare. Men hvis man glemmer, hvad det er for nogle værdier, der bliver lagt ind i vores institutioner, ikke mindst vores folkestyre, som jeg skriver en del om, så risikerer vi, at de værdier, der ligger i folkestyret, de går tabt på længere sigt. Og det kan godt høre, at jeg siger folkestyre, ikke? Men hvis du har sagt demokrati, noget bevidst kaldet det folkestyre, det er fordi, jeg mener, at der er en særlig tradition for demokrati i Danmark, nemlig en folkelig inddragelse. Så når jeg for eksempel forsvarer den danske form for demokrati, så forsvarer jeg den form for demokrati, som er blevet til, selvfølgelig er de erfaringer, vi har gjort med vores historie, med vores samfund. Og det betyder, at vi har et demokrati, for eksempel, som er bygget op fra neden. Det kan du forstå, hvis du går til historien og ser på, hvad der skete i 1800-tallet i forbindelse med de folkelige bevægelser.
andelsbevægelsen, højskolebevægelsen osv., der fik vi så bygget det moderne Danmark op, men fra neden ved at folk blev mobiliseret, de tog initiativ selv i samarbejde. Så meget af det vores moderne Danmark og det folkestyre vi har, det er et produkt af noget, der skete nedfra, snarere end noget, der skete oppefra. Og sådan, hvis man starter helt firkantet, lidt firkantet, så kan man sige, den tendens i dag, det er, at vi glemmer betydningen af, at noget bliver bygget op nedfra, og mere og mere, der accepterer vi, at tingene kommer ovenfra. Ikke mindst fordi vi lever sådan en stærkt globaliseret tid, hvor vi som stat skal overleve ved at kunne konkurrere med andre stater, så har vi den her konkurrence af staten. Og det skal jeg komme ind på senere, men det er jo godt grad et forestil om, at bygge på, at der er nogle rammer, som er vigtige for, at vi kan leve som stat, og de rammer, de skal gives overfra. Fordi det, jeg siger, det argument, jeg vil komme med, det er ikke, at vi er sådan, vi er ikke interesseret i historien mere. Der er tværtimod, at vi lever i den paradoxale situation, at der er en stigende interesse for historie og rødder i befolkningen som helhed. Der er et ønske om at kende sin baggrund, og det kan ses lige fra det meget folkelige plan, når man interesserer sig for slægtshistorie, og man interesserer sig for arvestykker, og man kommer til historiske festivaler, og man vikingefestivaler og rollespil. Lige fra det, og så til at lære, at man går til foredrag om historie, og det ved i Folkeuniversitetet, der er det jo veldig populært at gå til at arrangere historiske foredrag. Og der er historiske film, der er oprettet en historisk afdeling, og der var, den har jo stadig været der, men nu er den i hvert fald blevet reorganiseret. Så på den måde, så er der en bred historisk interesse i befolkningen, men den støder tit sammen, den har et paradoxalt forhold til det faktum, at mange af de reformer, vi ser gennemført i de her år, de bliver præg af, at der ikke er så meget sans for den historiske baggrund for vores institutioner. Og det, som jeg er... Det, som jeg er interesseret i som historiker, det er ikke, at vi skal gå tilbage og se, og ligesom til et samfund, som var engang. Der er nogen, når de fører sådan en bog, som diskuterer historieløshed, så tror de, at det er ham forfatter, som synes, det var meget bedre i gamle dage. Det er overhovedet ikke det, jeg argumenterer for. Jeg argumenterer for, at uden at man kender historien, så kan man ikke blive en aktiv demokratisk medborger, som I hørte om demokratisk medborgerskab. Så det er netop gennem vores historiske bevidsthed, at vi får udviklet en kritisk sans, så vi kan forholde os til nogle af de ting, der sker i vores egen tid. Fordi historien rummer mange erfaringer og ting, der ligner. Og først og fremmest så rummer historien, så kan man ved at beskæftige sig med historien, finde ud af alting, ikke er nødvendigt. Alting sker ikke af nødvendighed. Det sker, fordi bestemte mennesker foretager nogle beslutninger på bestemte tidspunkter. Det kan være enkelte personer, det kan være grupper osv., men tingene kunne være gået anderledes. I har måske nogle af jer hørt om det, der hedder kontrafaktisk historieforskning. Ja, det vil sige, hvad nu hvis den franske revolution aldrig var sket? Hvad hvis vi havde vundet over Preusserne i 1864? Hvordan ville vores samfund så se ud? Man kan sige, at det var da et håbligt spørgsmål stille, fordi det skete jo. Ja, men det kunne også være gået anderledes. Så jeg havde også været meget skeptisk over det, der kom fra faktisk, indtil jeg hørte en yngre dansk historiker, som forklarer, hvad hele pointen er. Så synes jeg, det var rigtig godt, fordi det er jo noget, der gør os bevidste om, at tingene former sig nogle omstændigheder, som vi selv kan påvirke. Så jeg synes, at det er kontrafaktisk, det lærer os, at vi kan gøre noget i historien. Vi kan ændre på fremtiden, vi kan påvirke den retning, vores samfund går. Og det, som jeg er bange for, hvis vi mister den viden om vores fortid, det er, at vi mister også evnen til at forme fremtiden og sætte pejlemærker på fremtiden. Det er nemlig sådan, at alle, der har reformeret samfundet, alle samfundsreformatorer, alle utopister, dem er der ikke så mange af i dag, så mange danskere engang, dem er der sjovt nok ikke så mange af i dag, folk der har visioner og utopier og sådan noget. Men de har altid været påvirket et eller andet fra fortiden, som de vil så projicere, som de vil virkeliggøre i fremtiden. Så det er
historisk dannelse, jeg taler for, som noget, som skal gøre os i stand, skal give os magt og frihed til at med til at forme vores fremtid. Det er det, som jeg ligger, som jeg argumenterer for. Og jeg bruger nogle gange, jeg bruger også min bog, som ser sådan her ud. Der bruger jeg et citat fra en tjekkisk forfatter, som måske er noget, der hedder Milan Kundera. Han lever endnu, han er helt gammel. Han har lige skrevet sidst en roman. Men der skrev alle hans bøger, jeg mener alle hans romaner, det er oversat til dansk. Og en roman, han skrev i 1979, hedder Danmark og Glemsel. Den er en lyd, der generer jer. I kan ikke høre den? Jo, vi kan. Der skriver han, menneskets kamp mod magten er erindringens kamp mod glemsel. Menneskets kamp mod magten er erindringens kamp mod glemsel. Jeg skulle lige huske, hvilken form for samfund han levede i dengang. Han levede i Tjekkoslovakiet, hed det dengang. Han lever under et kommunistisk regime, så han læste noget om... Nu synes jeg, at jeg siger noget. Gør det? Ja. Okay. Han læste noget om, hvad det var, og hvad et af de mest effektive midler til at tage folks frihed fra dem. Det er værd at tage deres historie fra dem. Og det kender vi jo, det ser vi mange eksempler på. Det er noget, det første det går ud over, når man en nyt regime kommer til magten. De forsøger at omtolke historien efter deres egne behov. Fratage måske mindretal deres historie. I ser de øjeblikket nede i Mellemøsten, i Syrien og Irak, der ser meget groft demonstreret selvfølgelig med ISIS, som lægger bomber under Palmyra, der arkeologiske område i Palmyra, og også har fjernet andre ting. Det er sådan en klar eksemplificering af det. Jeg så sig selv demonstreret for en 15 år siden, da jeg som en af de første turister kom til Bosnien-Herzegovina sammen med nogle dansk-bosniske venner. De var bosniakker, de der er muslimsk baggrund. Og vi skulle mødes nede i Dubrovnik, så skulle vi ind i den serbiske del af Bosnien-Herzegovina, Serbskan. De skulle ind og prøve at finde ud af, om de kunne få nogle penge fra det hus, de måtte forlade, og som blev overtaget af nogle serbere. Og så samtidig gik vi en tur med dem gennem byen. Vi skulle bare lade som ingenting, hvis vi gik hen over en plads, hvor der havde ligget en moské. De ville ikke have, at folk, der var der, de kunne se, at vi gik sammen med en bosniak, en muslim. I stedet på et torv, der var der nogle mindesten, men vi ser Amina, en af vores venner, der forklarede sig, hvordan hele teksten var fjernet. Det var simpelthen ændret. Der stod noget helt andet. Den andel, hendes egen del af befolkningen havde haft i den historie, og det går 400 år tilbage, var fjernet. Så skrev en ny tekst. Så historien blev skrevet op. Så det er sådan et kendt trick, at man kan undertrykke folk ved at optage deres historiske bevidsthed fra. Det kan man sige, det er jo voldsomme eksempler at tage. Og det er voldsomme eksempler at tage, at Milan Kundera. Vi lever jo i et demokratisk samfund, og vi har jo historieundervisning, og vi er slet ikke udsat for noget lignende. Nej, det er det måske ikke. Men jeg bruger alligevel eksemplerne for at vise, at der sker en magtudøvelse, som er meget indirekte, som vi skal være opmærksom på. En af de ting, som jeg skriver om i min bog, det er det, jeg kalder rapporternes og kommissionernes anonyme magt. Det vil sige, at alle beslutninger, som bliver nedfældet, som bliver lavet, fordi der først må være taget nogle beslutninger i bag murene, så at sige, på kontorer, blandt embedsmænd, blandt eksperter, som jo spiller en større og større rolle i vores samfund, og som så cirkulerer de der ekspertgrupper igennem lang tid, og så lige pludselig bliver det, som man mener, og det, som er det rigtige, og det, som er det nødvendige politik. De der eksperter, og embedsmænd, de går jo straks også selvfølgelig i nær samarbejde med de ledende politikere. Og så opstår der sådan en konsensus. Vi er sådan et konsensussamfund, men den konsensus, det er meget tit på et folk, der bruger, den konsensus opstår. Og så er det jo det, vi er enige om. Så er det den måde, vi gerne vil have folkeskolen til at udvikle sig på. Og det er vi jo egentlig, det er der jo egentlig ikke uenighed om mellem os
som har udtænkt de her tanker, og som har udtænkt de systemer, hvormed vi skal måle succesen af de mål, som jo egentlig er så, det er jo ikke os, der har taget lavet de mål og formuleret de mål, det er jo politikerne, der har ønsket det, de har bare implementeret deres ønsker. Det er sådan et diskurs i øjeblikket. Jeg prøver at læse kronikken i går i Politiken, som var et svar på en kritik, der havde været mod nogle af dem, der havde udtænkt den her nye pædagogik for folkeskolen. Så det her det er altså kommissionerne som rapporternes anonyme magt. Men der er ligesom nogle problemer i hele den tankegang. Jeg bruger tit som eksempel på nogle af de konflikter, der er i vores samfund i dag. Jeg bruger sådan nogle konkrete eksempler, jeg er ude til at holde foredrag i folkelige sammenhænger og sige, hvad er det egentlig, du mener? Hvordan kan man se det? Og nu er I så unge, så I kan sikkert ikke huske 11 år tilbage. Nå, nogen kan nok. Men nogen kan huske, nogen kan ikke måske huske, at for 11 år siden, der var der nogen, der var der en general, en radiodirektør på Danmarks Radio, som ville afskaffe rådhusklokken kl. 12 før radiovisen. Er nogen af jer, der huske det? Nogen kan huske. Ja, der ser fuldstændig blanke ud af til virkelig. De var ved at blive afskaffet for 11 år siden. Det var Leif Lønsmann, og han mente simpelthen, at det var for lang tid, der gik ind, der kom nyheder. Det var også lang tid, det var 1:38 sekunder. Og det sagde han, det var ikke tidssvarende for moderne mennesker at vente så længe. Så han ville, ja, men så kunne man så sige, hvad var hans overvejelser? Ja, men først synes han, det var lidt gammeldags, det der rådhusklokker. Han ville sikkert hellere have, han ville lave sådan en jingle. Altså sådan noget, der er lavet uden brug af instrumenter, ikke sådan noget, ja, elektronisk. Så var han også bange, så han var så lidt skeptisk over sådan for det der. De der klokker. Men han var selvfølgelig også sådan bange for, at han skulle miste lyttere. Fordi man kunne jo hurtigt sejre over til en anden radiokanal. Det var på et tidspunkt, hvor der jo kom rigtig mange kanaler, så kunne man få lyttere fra en anden kanal, hvis man sad der og ventede for længe. Hold da op. I skulle vide, hvor lang det tid det tog at spille de der 12 klokkeslag. Ja, det kan vi bare tage til byen og høre. Så der var sådan nogle økonomiske eller økonomistiske overvejelser med det her. Det eneste altså, han var så lidt rationalistisk, det var ikke tidssvarende for moderne mennesker. Han ville gerne modernisere det. Altså, det kender jeg godt det udtryk, det er jo det, vi får at vide hver gang, der skal laves en reform, det er modernisering. Og det antyder jo altid, at vi sidder helt fast i et eller andet, som er blevet gammeldags og ikke dur mere. Så er der det økonomistiske hensyn og økonomiske hensyn. Så var der rigtig mange, der protesterede, og internettet var faktisk indført på det tidspunkt, det havde faktisk protesteret i 10 år. Så man kan gå ind og se nogle af de her reaktioner, de læserbrev, som folk sendte. Og det var sjovt at se, det var folkets røst så, nok skolig. Hvad mente folk så? Ja, nogen mente, at som en skrev, det er en dejlig pause i en travl hverdag. Jeg håber, at de mennesker også havde andre pauser. En anden skrev en del tradition, og det synes hun ikke, at det begynder at forklare sig nærmere. Det er en tradition, og derfor var det i per definition godt. Og en skrev, at når en vidste noget om, at det faktisk var en af den ældste melodi, der findes bevaret i dansk kulturhistorie, som bruges. Sådan var der mange reaktioner. Der var også nogen, der spurgte den daværende kulturminister, han var konservativ, han hed Brian Mikkelsen. Og han var en rigtig kulturminister. Han kendte armslængdeprincippet. Det betyder, at man ikke blandede sig i Danmarks Radio, for man foregår i Danmarks Radio, udover at give dem penge. Og man alligevel så kunne det ikke dyge sig for at sige, at jeg synes også, det var en dårlig idé. Men altså, det kunne jo ikke blande sig i, gjorde så heller ikke. Men efterhånden så havde Leif Lønsmann ligesom fået nogle signaler fra folket om, at det måske ikke var en god idé. Og så gjorde han faktisk noget meget dansk. Han lavede kompromis. Og det er jo det, vi har i dag. Så har vi melodien, vi har ikke klokkeslagen, og så har vi sat en eller anden elendig ting bagefter. Men det eksempel her, det er jo ikke alt, hvad der skete før, fordi der var en anden ting, som jeg synes er tankevækkende. Det er ikke noget, jeg klarer mig. Jeg bruger eksemplet i min bog, men det er en på et foredrag, som gjorde opmærksom på det, og som sagde, det er ikke helt det samme.
De der klokker, vi hører i dag, det er ikke den samme, som du hørte for 11 år siden. Det er en optaget fil. Lydfil. Så det er den samme, der er der hele tiden. Hvis I hører godt efter, så kan I ikke høre noget andet lyd. Jeg husker dengang, at der for 11 år siden, der kunne man høre lyd nede fra rådspladsen. Man kunne næsten høre summen af mennesker, der gik dernede og snakkede. Man kunne høre summen af biler, der kørte på H.C. Andersens Boulevard. Det var sanseligt. Der var stof i den der lyd. Det ved jeg, fordi jeg har arbejdet på Danmarks Radio B1 i 13 år, og ved, hvor fantastisk dejligt det er at lave radios udsendelse til fjernsyn, fordi når man laver fjernsyn, så ser de alle sammen de samme billeder. Når man laver radio, så skaber man lige så mange billeder inde i folks hoveder, som der er mennesker, der lytter. Så lyd, det er rigtig godt billeddannende. Så det var sådan noget, det var bare noget sanseligt over, det er det ikke. Så man kan sige, det sidste, det illustrerer, det er, at vi går i retning af mere og mere abstrakt samfund. Det skal jeg komme med eksempler på der, fordi mange af de reformer, der sker, har sket de sidste 10 år, det viser, at vi lever mere og mere abstrakt samfund. Og nu, det var altså en lang indledning, jeg kom med her. For nu vil jeg jo sige noget, jeg skal jo snakke om blandt andet kulturarv i dag i betydningen. Det har jeg selvfølgelig allerede antydet, men jeg har valgt især at fokusere på noget af den kulturarv, som vi ikke lægger så meget mærke til, og den historie, som der ikke laves monumenter for, men som det faktisk er utrolig vigtigt, at man hører noget om i skolen, om man som lærer underviser sine elever i. Men først skal vi måske lige prøve at tænke på, hvilken betydning det har i det hele taget, at der er for noget, husk noget. I har sikkert også haft så meget psykologi på det her tidspunkt at lære psykologi, at I ved godt, at erindring er utrolig vigtig for, at vi i det hele taget ved, hvem vi er. For at overhovedet udvikler en selvbevidsthed, en bevidsthed om vores selv. Det er utrolig vigtigt for vores identitet. Mister ikke, at for hukommelsestab mister sin bevidsthed om, hvem han eller hun er. Og det kan være gennem en trafikulykke, eller det kan netop også være demens. Jeg har selv oplevet min far. Lige dement fra dement i 6 år, ikke? Se, hvordan pludselig hans identitet forvandledes, da han ikke længere kunne huske. Så det er utroligt vigtigt, den der erindring for vores identitet, men også vores evne til at handle fremadrettet i fremtiden. Du har også set på min far, at han mistede simpelthen evnen til at planlægge noget. Han mistede også evnen til at udføre de mest simple ting. Så erindring er helt afgørende for vores måde at være til på, og vores evne til at overhovedet eksistere og handle. Når vi erindrer, så fortæller vi. Altså, hvis man møder et fremmed menneske i en eller anden situation, og det er et menneske spørger, man ikke bare sidder og står 5 minutter og taler på en gade, men man sætter sig ned på en café og snakker, og det menneske spørger lidt til, hvem man er, hvad gør det så, at vi begynder at fortælle om os selv? Jeg er ikke sikkert, at vi har taget det helt tilbage, men vi begynder altid at fortælle os om os selv. Og det er et fænomen, som en fransk filosof, der hedder Paul Ricoeur, faktisk har skrevet 3 bind om, hvordan fortællinger og erindring hører sammen. Og hvordan det er helt afgørende, at man er i stand til at sætte sine erfaringer ind i sådan en fortællingskæde. Og hvis vi ikke var i stand til at gøre det, så ville vores verden være fuldstændig, vores egen personlige verden er fuldstændig kaotisk. Det er helt afgørende ved, at vi er i stand til at lave den her, skabe den her kontinuitet mellem det, der lukker bagud, og så nutiden. Også for, at vi kan håbe og få forventninger til fremtiden. Det er utrolig vigtigt, at vi er i stand til at fortælle en livshistorie. Livshistorie, det er noget, der er meget brugt af mange faggrupper i dag. Det ved I måske. Det er noget, som psykologer bruger. Det er noget, som pædagoger bruger. Det er noget, historikere bruger, når det taler forskning i social- og kulturhistorie. Det er det, at man forsker i livshistorie og livshistorisk betydning. Og det, der sker, hvis der er et menneske, som vi er udsat enten ved en ulykke eller andet på måde for hukommelsestab, så forsøger man ligesom at få det menneske til at
erindre nogle små stykker af sit liv, som så måske med hjælp kan blive sat sammen til en livshistorie. Og så får livet mening for os. Men det, som psykologer har konstateret faktisk i de senere år, det er, at det er svært at få folk til at fortælle livshistorie. Det er faktisk, at på et personligt plan har vi fået svært ved at huske. Det kan godt være, at I synes, at det er noget simpelt noget at sige, men altså det har psykologer faktisk sagt, at folk, når de begynder at fortælle om deres liv, så fortæller de på en anden måde tidligere. Folk, de fortæller om brudstykker. Så på det tidspunkt, der gjorde det, så på det tidspunkt, der opdagede det. Men man kan ikke ligesom se sammenhængen mellem det. Og det er der ikke nogen entydig forklaring på, hvorfor det sker. Har det måske noget at gøre med den hastighed, vi lever? Vi lever simpelthen så hurtigt, så det går ud over vores evne til at forbinde de ting, vi laver. Det vil sige sådan en fortælling, en sammenhængende fortælling. Har det noget at gøre med vores... Har det noget at gøre med vores teknologi, vores sociale medier osv.? Har det noget at gøre med, at vi egentlig ikke lever sådan sammenhængende liv mere? Arbejde er ikke sådan noget, man har en form for karriere, man har, hvor man arbejder samme sted længere tid. Men vi er ansat fra det ene projekt til det andet. Vi hopper fra det ene til det andet. Også på et personligt plan hopper vi fra det ene, måske parforhold til det andet, familie osv. Så derfor så ender vi med sådan en mere fragmenteret livsopfattelse eller fornemmelse af fortiden. Det kan der være mange forklaringer på, og I kan sikkert alle sammen bidrage til at forstå det. Men det som også er interessant for dem, der studerer sådan personlige erindring, det er, at det vi selv husker, det er måske ikke noget, som vi selv har oplevet. Det er også lidt mærkeligt, ikke? Men jeg er ganske sikker på, at jeg kan overbevise jer om det. Der er en fransk sociolog, du har nok den første begyndt at studere folks erindring, han hedder Maurice Altvax. Han var franskmand. Hans navn er Altvax. Og han begyndte at lytte og skrive ned, når han snakkede med folk. Det han opdagede, det var, at nogle mennesker, de mente, de huskede noget, som de rent faktisk ikke kunne have husket. Og så fandt han ud af, at det de huskede, det var noget, de havde hørt. Det var en historie, de havde hørt i deres familie om, sådan var du, og det lavede du dengang. Og til sidst så indkommer korporerende, så er det familiens erindring med sin egen. Eller det kan være, at man er smidt, man kan huske noget, det har jeg måske oplevet. Så opdager jeg, da jeg åbner et familiefotoalbum, at der er et billede der. Og det er sikkert blevet vist rigtig mange gange, og det billede det er så egentlig gået ind i jeres hoved. Sådan har jeg i hvert fald selv. Jeg er ikke helt sikker på, om jeg husker det, bare fordi jeg har set det billede så mange gange, og mine forældre så mange gange, når man talte om den gang. Så vores personlige erindring, så at sige ikke vores personlige erindring, men har rummer dele af vores familieerindring. Og det kan jo være godt. Det er ikke noget skidt. Det kan faktisk være noget, der understøtter ens selv. Det er ens identitet. At man har sådan en familieidentitet. Og så gik han videre og sagde, fordi det, der gælder på familieplan, det gælder egentlig også på alle andre fællesskabsplaner. Sådan så er de grupper, som ser os selv som i midten af nogle koncentriske cirkler, de andre fællesskaber vil en del af. Deres erindringer bliver også en del af vores erindringer, og kan måske hjælpe os til at klare problemer. Fordi vi kan trække ikke bare på vores personlige erindringer, men også på vores fællesskabers erindringer. Og han mente så også, at det hele, hele verden er den bredeste cirkel. Så langt gik han ikke, han var ikke, det var i 1930'erne, tænkte man ikke så meget sådan, på global bevidsthed og sådan noget. Ikke? Men når jeg taler om den nationale bevidsthed, de nationale fortællinger, de indgår egentlig også i vores forestillingsverden. Det gør det på overraskende vis. Jeg kan nævne, at jeg for nogle år siden, der skrev en artikel om en Irlands folkefader, så at sige, Eamon de Valera. Da han var rigtig gammel, da han endte som præsident, han var en lidt kontroversiel skikkelse, han var blandt andet medvirkende til, at der skete en blodig borgerkrig i Irland. Det skal ikke gå ind i. Men Michael Collins og Eamon de Valera, der har måske hørt om. Nå. Men han endte alligevel med at komme ind i varmen og det politiske liv, og han endte med at blive præsident. Da han var så en ældre herre,
som måske ikke er så mange år igen, så fandt man ud af, at der skulle skrives en biografi over hans liv. Og man lod det være som en form for selvbiografi. Det er dem, der interviewede ham, han fortæller selv i sin bog der. Og det sjove er, hvis man læser det første kapitel, hvor han fortæller sin barndom, hvor han voksede op i en lille landsby nede i Sydirland. Så er det helt utroligt slående, hvor meget alle de ting, han huskede, de er fuldstændig overensstemmelse med, hvad hele den nationalistiske bevægelse, han tilhørte, huskede os om Irland dengang. Så han har simpelthen inkorporeret hele den nationale myte i sin egen selvforståelse. Og jeg vil påstå, at det sker egentlig også for os. Altså, og det kan man sige, hvis man læser sådan nogle skildringer om, hvor folk de beskriver deres liv, også deres selvbiografi, tidligere i hvert fald, at de sætter de forhold til et eller andet, der skete i deres egen tid, hvor de voksede op og så videre. Iben Krogsdal, som er religionsforsker ved Aarhus Universitet, hun har lavet mange sådan interview med folk, og hun kan simpelthen se, at mennesker i bestemt, især fra 50 år op efter, de har også en tendens til at inkorporere sådan, så at sige, de nationale fortællinger inde i deres eget liv, eller sætte dem i forhold til deres eget liv. Og det er jo et interessant fænomen. Jeg har for to år siden, der inviterede jeg en australsk historiker, som har arbejdet med nogenlunde det samme, til at være gæstprofessor på Aarhus Universitet. Og det, han interesserede sig for oprindeligt i 90'erne, det var krigsveteraner fra 1. verdenskrig i Australien. Og Australien, de kæmpede jo en voldsom kamp nede ved Gallipoli i nutidens Tyrkiet. Det blev meget blodigt, og 30.000 australiske soldater døde. Og så var også nogle, der overlevede, og dem han interviewede. Og det, der stod ham, da han sagde med sin interview, det var, at når de begyndte at fortælle, så fortalte de også den samme historie. De fortalte, at det var egentlig ikke en krig, som bare handlede om, at de kæmpede mod tyskerne. Men det var en kamp, som handlede om, hvordan de havde det mellem sig, mellem hinanden. I den situation, hvor de så blev tilbage for at redde deres mate, deres kammerat, i den situation, ud af krigszonen, og så gjorde jeg det, og så gjorde det. Men der så, at det mønster, der gik igen, det var igen den nationale fortælling om, at det, at man skulle ofre sig, man skulle også ofre sig for sine mates, for sine kammerater. Og det konstaterede Alistair Thompson der, at det var jo faktisk den måde, som man fremstiller Australiens deltagelse i 1. verdenskrig på museer og mindesmærker nede i Australien. Fordi det er sådan, at nogle historikere siger, at det på det tidspunkt, at australierne fik det bevidst om sig selv som nation. Så hele den nationale myte igen, den blev en del af den måde, den påvirkede den måde, de huskede noget for sig. Og der kan man så sige, og i det her tilfælde, der var det noget med, at man skulle være solidarisk med sine kammerater. Og det var noget med, at vi alle sammen lige, der var sådan noget en egalitarisme i det her. Så der var nogle værdier, der, altså det er der jo sådan i sådan nogle mytelignende fortællinger. Der er nogle værdier, nogle samfundsværdier nede der, som de så blev bekræftet i, og som så kom til udtryk i de her, når de fortalte om deres liv. Så på den måde kan man se, at vi som, og det er så pointen, jeg er færd med at lave, det er, at vi som individer, vi er jo dybt forbundet med de fællesskaber, de små fællesskaber, de større fællesskaber, vi lever i. Og det kan være en styrke for os, at vi netop lever i de forskellige fællesskaber og de fortællinger, der gør ved. Og der ligger nogle værdier i de fortællinger. Og det kan være en styrke, det kan også være noget, der kan hjælpe en til at konfrontere nutidige problemer. Så pointen er for så vidt, at det er en styrke og nødvendighed, at vi ikke bare kender vores, er i stand til at udlægge vores egen historie, men egentlig også kender noget til vores fællesskabers historie. Og det kan være ligegyldigt, hvordan man forholder sig til det. Det kan også være sådan, at man nogle gange står i modsætning til de fællesskaber, man tilhører, gør oprør mod det, men man har dog alligevel noget, man kan gøre oprør mod, og man kan forholde sig til. Så på den måde så spiller de her fortællinger en stor rolle. Det næste, og det der går videre til, det er den der overvejelse, at vi også, at det ikke kun personer er erindrer, men egentlig også, det har jeg også allerede antydet, samfund er erindrer også.
bruger blandt forskere, der bruger man udtrykket social erindring. Nogle taler også om kulturel erindring. Og en af de måder, vi erindrer på, det er måske sådan en usædvanlig måde for jer at tænke på, at det er samfundserindring. Det kan også være vores traditioner. Altså, vi kender igen på familieplan. Det kan godt være, at I ikke har mange traditioner, lige så meget som traditioner, som der var i jeres bedsteforældre, men I har lige nogle traditioner. Jeg har nogle ting, I ligesom fast. Men det er ikke bare noget med, hvordan man fejrer jul eller ikke fejrer jul. Det kan også være helt noget med, at her om efteråret, så går vi ud og plukker tyttebær og jordbær et sted. Ikke? Altså nogle ting, der ligger fast. Nogle rammer, som man så husker. Så traditioner kan egentlig godt være en måde, man husker på. Altså, nogle erindringsforskere, de taler om, at traditioner er erindringskæder, som binder generationer sammen. Og der ligger i de her traditioner igen en overførelse af nogle værdier og skabelse af en kontinuitet mellem dem, der lever nu og dem, der har levet tidligere. Og jeg tror, men folk, der forsker traditioner, siger, at man kan slet ikke have et samfund uden traditioner. Det betyder ikke, at samme traditioner videreføres. Det betyder ikke samt, at traditioner ikke ændrer sig. Det kan de godt, at gøre det normalt. Men det betyder ikke, at traditioner forsvinder. Dem, der taler om det traditionsløse samfund, de kan selvfølgelig godt pege på, at vi måske ved at miste nogle af de traditioner, vi tidligere havde, men der er faktisk samtidig processer i gang med at skabe traditioner. Der er rigtig mange unge på jeres alder, som også er meget bevidste om det. Og så siger man det, der er sådan, tror jeg, vi er ved at skabe en tradition. Ikke? Og det er jo en sjov formulering, fordi tradition, det er ikke noget, man skaber. Altså, burde det ikke være det, men det er rigtig faktisk det, der sker. Når unge mennesker de siger det, så de kan godt mærke, at der er nogle værdier ved at have nogle traditioner. Så men det igen kan være vanskeligt at fastholde de her ting, fordi tingene sker så hurtigt. Og når vi lever i et samfund, hvor tingene sker hurtigere end tidligere, det kan man godt prøve. Viser rent faktisk, at tiden accelererer, at det sekund er ikke, hvad det har været tidligere, så kunne man godt se, at det kan gøre, det er det, der kan være årsag til, at det kan være svært at skabe sammenhæng mellem generationerne. Det er lettere for os, som I sikkert betragter som den gamle generation, og ligesom at blive betragtet som nogen, som kan hjælpe jer, som har nogle erfaringer, som I kunne have nytte af osv. Der er den der forskning i dag, at der faktisk er en stigende generationskløft. Der er altid der generationskløfter. Folk, der igen studerer sociale erindring, de har påvist, at hver generation har sin egen sum af erindringer. Og det kan jeg, som har undervist i historie for mange år, rigtig godt det er genkendende til, ikke? Når jeg står med mine studerende, og jeg synes, kigger lidt bebrejdet på dem, fordi jeg synes, de er rigtig dårlige til at huske Vietnamkrigen, ikke? Så glemmer jeg jo, at det var jo en del af den verden, jeg levede i. Det var det, der var aktuelt dengang, og det var det, vi så på fjernsyn hele tiden. Og det her, de er jo selvfølgelig ikke gjort. Det her, den har, så derfor er det jo bare noget, der hører fortiden til. Men det er jo så derfor, man har skole og uddannelse og folkeoplysning. Det er jo netop så, fordi, jamen, selvom du ikke selv, det er ikke en del af din egen generation, så regnbring, så bør du alligevel vide noget om det, og så det er derfor, man underviser blandt andet i historie i skolen. Det, noget af det, som man lærer om, det er jo det, der hedder kulturarv. Og det er jo det, som hele den her festival handler om, det er kulturarv. Og hvad er kulturarv? Og har det noget betydning for os? Det har det jo selvfølgelig af dem, der arrangerede festivalen. De siger det sådan lidt på en lidt provokerende måde. De kalder det festival of important shit. Det vil sige en festival for noget, nogle efterladenskaber, som er vigtige. Så de melder sig helt klart ud, at det er rigtigt, at man interesserer sig for fortiden og for sin kulturelle arv. Men det er jo ikke alle, der er enige med det. Der er nogen, der mener, at det er meget bedre, at man bruger kulturpenge på noget helt andet, eller noget, der handler om nutiden.
Det er det, man har brug for. Men jeg tror nok, og så er der nogen, der siger, kulturarv, nej, det er bare sådan noget, som Dansk Folkeparti interesserer sig for. Ikke? Dansk Folkeparti var det parti, som på et tidspunkt gjorde det som rigtig vigtige ting. Ikke? Altså, det var noget med at bevare gamle skib over i Æbeltoft og andre ting, og så blive spækket til. Ikke? Så derfor er der mange på sådan set, det, man kan kalde en intellektuel kulturel venstrefløj, som er meget skeptisk for kulturarv. Og så det er det, det er, man skal ikke beskæftige sig med det, fordi det er måske en anden nationalistisk. Vi skal være åbne, fordi vi lever i et samfund med mange forskellige mennesker, med meget forskellige etniske og kulturelle baggrunde. Hvorfor skal vi så koncentrere os om fortiden? Så ekskluderer vi jo alle dem, som måske ikke har del op i den fortid. Andre de siger, at det er nostalgisk. Og jeg tror nok, at de fleste af jer, de mener, at nostalgi og være nostalgisk, det er noget negativt noget. Nej, det er rigtigt, der ikke siger. Nej, det er jo interessant, fordi man kan være nostalgisk på forskellige måder. Man kan være nostalgisk på den måde, man siger, at alting var bedre i gamle dage, og lad os føre tingene tilbage, sådan som det var engang. Men jeg læste her for nylig en bog af en russisk forsker, som er forsker på nostalgi, og hun siger, at der er forskellige former for nostalgi. Der er også den form for nostalgi, som egentlig bygger på, at vi havde engang måske nogle forestillinger om, hvordan det her samfund kunne være. Og så blev de visioner bare ikke ført ud i livet. Det er jeg ked af, og det bør vi gøre noget ved. Så det er jo en positiv måde at være nostalgisk på. Det vil sige, at vi havde engang nogle forestillinger, som vi ikke realiserede, som vi ikke ville ført ud i livet. Jeg mener faktisk, at det er utrolig vigtigt, at man hele tiden har en dialog med fortiden. For som jeg indledningsvis sagde, de kan inspirere os også til de beslutninger, som vi skal tage. Men jeg tror ikke, at man skal se fort eller kulturarv, historien, som noget, der er afsluttet. Men noget, som er hele tiden en udvikling, en proces, vi er i gang med. Når vi opsøger et eller andet kulturarvsted, det kan være et museum, det kan også være teater, hvor det spiller et klassisk stykke, så indgår vi faktisk en proces, en dialog med det, vi oplever der. Så er vi i en samtale i gang. Og et af de fantastiske steder, hvor man netop forsøger at gøre det, det er i den gamle by i Aarhus. Ja, den gamle by, og i mange af jer tænker om gamle by, som er de rigtig gamle bygninger, der ligger der ved åen, hvis I har været der. Ellers kan vi selvfølgelig tage dig til. Men I har måske nogle af jer også hørt, at de har en ny by i den gamle by. De har en bydel, som er bygget op fra 1970'erne. Og den besøgte jeg med museumsdirektøren Thomas Blok-Ravn for nogle måneder siden. Og det er fantastisk, det var, at de skulle lige så genåbne igen. Og man kommer ind i den, når man går rundt i de her lejligheder. Og det er fantastisk at se, hvordan folk de interagerer med hinanden, når de går rundt. Fordi det er ikke længere tilbage, end hvis nogle forældre og nogle voksne børn, de tager ind sammen, så kan de føre dialog, så kan de begynde straks at sige noget om, nej, jeg havde virkelig sådan nogle møbler, og nej, det er de der plader, vi spillede, de der, du har først set igen, ikke? Det er de der LP'er, vi spillede, og de der plakater. Vi havde også en lampe i vores hjem og så videre, ikke? Så der opstår pludselig fantastiske dialoger mellem mennesker, der besøger det sted, og de kan være, de snakker om det bagefter. Det er sådan, så det er helt genialt måde, hvordan man netop viser, hvordan vi kan lære noget. Og vi danner også fællesskaber og deler nogle erindringer om forsøgene. Og så er der så sat en hel masse skærme op, hvor der folk sidder og fortæller om, dem, måske de mennesker, der har boet i den der lejlighed, hvordan det var, og hvordan deres liv udspandt sig der. Og der er mange forskellige stemmer, så der er ikke så at sige én version af forsøgene, men der er forskellige versioner og fortællinger, man hører, når man besøger de lejligheder. Der er mange forskellige lejligheder. Og det er også det viser også, hvordan man netop på arbejde med kulturarv, som netop noget dynamisk og får hele udviklingen med. Et af de steder, som har været stor betydning for tyrker i Aarhus, det er, der en lejlighed, hvor en af de første gæstearbejderfamilier har boet. Og Thomas Blok-Ravn, da han fortalte mig om det, så sagde han, at han kendte godt de mennesker, der havde, og børnene, der har boet der. Og de sagde, at det er jo helt fantastisk. Og de synes, at det var simpelthen, nu havde de fået en andel af historien om Aarhus.
historien om Aarhus, og ikke kun om deres selv, dem selv, men de var blevet en del af den aarhusianske historie. Og nogen vil sige, at de var blevet en del af den nationale historie. Så man kan faktisk gennem den beskæftigelse med kultur og også være udvidet forestilling om fortiden og hvad vores fælles fortællinger er. Og der tror jeg, at vi har en rigtig stor udfordring og nogle kæmpe muligheder. Jeg har min holdning til integration. Nej, det skal jeg ikke uddybe. Men det er i hvert fald, at det ikke er ved at udelukke indvandrere fra vores historie, at vi gør dem en tjeneste. Det er faktisk ved at se dem selv som en del af en fortsat historie, at man kan gøre nytilkommere til det danske samfund i stand til at forstå det samfund, de lever i, og de institutioner, de lever med. Og derfor er det utroligt vigtigt igen, at bevare de historiske dannelses elementer i vores uddannelser. Og der var jeg som sagt, og det er vist sådan cirka 5 minutter, jeg har tilbage her på det her tidspunkt, ikke? Jeg skal også godt til at spørge, er det mindre? Nej. Okay. Nej, fordi der var jeg så egentlig gerne vil slutte det her, for det nævnte jeg allerede, at det betyder jo blandt andet, at vi skal beskæftige os med de vores institutioners historie, vores demokratis historie. Som sagt, så lever vi sådan i en tid, hvor der er nogen, der mener, at jamen, alting er kommet til en ende. Det er sådan, vi lever sådan en end of history mentalitet. Der var en kendt amerikansk politisk professor, som hedder Francis Fukuyama. Han skrev en bog i begyndelsen af 50'erne, der hed The End of History. Det har en meget kompliceret argumentation, som jeg vil se fuldstændig bort fra. Og så vil jeg stedet at sige, vi lever egentlig sådan med en forestilling, om vi er kommet til afslutningen på noget. Og det har sikkert meget at gøre med selvfølgelig en historisk udvikling efter 2. verdenskrig. Det er noget med afslutningen af den kolde krig. Det er noget med globaliseringen at gøre. Det er noget at gøre med, hvordan vi sådan, som europæere føler, at vi er stillet i forhold til fremtiden, i forhold til andre dele af verden. Kineserne kommer, ikke? Og kineserne kommer med argument for at gøre ret mange drastiske ting. Og indføre ret mange drastiske reformer. Og som jeg sagde, nævnte før mig, de her reformer, de har et løst forhold til fortiden. De har noget at gøre med, at de er abstrakte. De er meget abstrakte. Bare for at tage et eksempel, som vi alle sammen har hørt om, det er så det, der hedder strukturreformen af kommunalreformen, som blev indført i 2007. Det er sådan en rigtig tegnebordsreform, sådan en abstrakt reform. Bare for at give et eksempel, som I godt kan høre på mig, så er jeg meget vestjysk, ikke? Nej. Men jeg har boet i Vestjylland hele mit liv, en meget stor del af mit liv, i Holstebro. Jeg er født i København, men jeg er boet vestjyde, ikke? Og jeg har lært ved at vokse op der, at jeg tilhører en bestemt egen, som også har en særlig historie. Nogle særlige traditioner, særlige værdier. Det er noget, der hedder Ringkøbing Amt. Det er så nedlagt der i 2007 strukturreformen. Og så skulle vi i Vestjylland lige pludselig leve i region sammen med aarhusianere. Ja, det var altså der går et vandskæld ved om jyske højderøg. Vi har vores historie, de har deres historie. Vi kunne simpelthen leve inden for det der abstrakte ord. Men det var værre for sønderjyder. Sønderjyder, og deres sønderjyder, det er at virkelig have sådan en regional identitet. Ja? Det er sådan det der blandingskultur, hvor man har tre sprog, dansk, tysk og sønderjysk. Og så var der virkelig der er en historisk identitet med sønderjyde. Nu skal vi starte sus med at slå sammen med fynboer. Vi er for at være region syd. Det er hårdt, synes jeg, for dem. Men det var jo så udtryk for, hvorfor fik vi den reform? Jamen det fik vi jo ikke, fordi der var noget galt med, hvordan tingene havde været, men fordi vi stod overfor, vi stod ved enden af noget, og nu skulle vi konkurrere med kineserne og skærpe vores konkurrenceevne, og så var der en indrigsminister, som hed Lars Løkke Rasmussen, som på det tidspunkt fik visket øret af Finansministeriets embedsmænd, at det var godt for de der kommuner at få færre af dem og få færre andre, for så er det lettere at klare i en forhandlingssituation, og man skulle også få dem til at spare. Så der var sådan nogle økonomistiske elementer, der blev indført, og så fik man strukturreformen.
Og det er sådan den her traktreform, som egentlig tager noget af vores historiske identitet og regionale identitet fra os. Vi snakker rigtig meget om, at vi er blevet mangfoldigt samfund, fordi der er kommet mennesker med anden etnisk baggrund ind i vores samfund. Ja tak, men vi glemmer den mangfoldighed, som der var, da man levede her en identitet i kraft af den egen, man boede i Danmark, eller den by, man boede i Danmark osv. Men mange af de der ting, de spiller ikke nogen rolle. Det er meget konform, vi bliver meget, meget abstrakte. Så det er sådan det er sådan et eksempel. Og det er jo præget, den der end of history, den er jo præget netop også på mange måder. Der er nogen, der siger, at vi lever fra slutningen af den vestlige verdensorden. Altså vi går ind i en helt anden verdensorden, hvis der er nogen orden overhovedet, vi går ind i. Ikke? Vi lever i slutningen af velfærdssamfundet. Og som Uffe Carl Pedersen ud til DBS siger, så var velfærdssamfundet ikke godt nok, så derfor skal vi have konkurrencesamfundet. Vi lever i slutningen af en hel masse. Vi lever i slutningen af nationalstaten, sagde man for nogle år siden. Det ved jeg ikke rigtig, det er sådan en overbevisende argument eller mere. Det sagde man i hvert fald. Og der er sandt også nogle, at vi lever i slutningen af demokratiet. Ikke sådan, at vi ikke skal stemme mere, men vi lever i en slutning, i slutningen af en bestemt form for demokrati, som vi ikke rigtig har råd til mere, nemlig den form for demokrati, der betyder, at vi inddrager mennesker og borgerne i store beslutningsprocesser. Vi lever med andre ord i en effektivisering, modernisering og centralisering i tiden. Ikke? Og så er vi parat til at ofre nogle af de historiske værdier. Ja, der er nogle unge socialdemokrater, som inden for tænketanken Sevilla, som for nogle år siden lavede et bog, som hedder Deltagerdanmark. Og de netop har argumenteret for, netop sådan en tid, som vi lever i dag, der har vi brug for, at vi som borgere bliver deltagere og inddraget i processer, politiske processer. Og de sagde, at det var ikke nogen revolution, det her. Fordi vi havde faktisk en gammel tradition for deltagerdemokratiet. Gennem vores andelsbevægelser og gennem hele den Hancocks syn på demokratiet som livsform, videre, som han udviklede i den der måde, han skrev i slutningen af 2. verdenskrig, som vi måske har hørt om. Så de sagde, det er bare det, som den tradition, vi skal faktisk udnytte bedre. Så de har appelleret til historien for at forny folkestyret i dag. Et godt eksempel på, netop, hvad historien bruger til for kritiske borgere. Så blev den der bog ellers givet til læsning af Henrik Sass Larsen, en kendt socialdemokrat, som så skulle tage stilling til det, og så udtale sig til Netavisen, den Netavis, som Sevilla producerer. Og så sagde han, at det synes han var rigtig dårligt. For folk, de ønsker ikke mere demokrati, de ønsker effektive løsninger. Hvorfor skal folk sidde og bruge spild tid ude i en beboerforening med beboerdemokrati, hvis der er nogen, der i stedet for kunne indrette tingene på mere fornuftige og rationelle måder? Så det var en afvisning. Det var socialdemokrater begge, men de var repræsenteret to forskellige typer, og egentlig også generationer. De var lidt yngre end Henrik Sass, og Henrik Sass er ikke så gammel. Altså, de var alligevel repræsenteret en yngre del. Men som jeg, da jeg nævnte det her eksempel en gang, jeg mødte Mette Bock fra Liberale Alliance, så sagde jeg, Michael, det her, det er ikke noget bare et fænomen, du kan møde inden blandt socialdemokrater. Det er repræsenteret i næsten alle danske partier i dag. Nemlig dem, som mener, at vi skal inddrage borgerne mere, vi skal vende tilbage til de deltager demokratiske idealer, og så dem, der mener, at vi skal effektivisere beslutningsprocesser. Det her står ved en stor, stor spænding. Hvis det er, at vi skal det ene og ikke det andet, hvis vi mener faktisk, at der var en værdi i, at vi bliver aktive deltagende medborgere, så kræver det selvfølgelig oplysning, folkeoplysning, kræver god dannelse, god uddannelse i vores skoler, lige fra folkeskolen til ungdomsuddannelse osv. Det kræver, at vi virkelig tænker på værdien af folkeoplysning. Og det kræver, at vi prøver at kæmpe for mange af de historiske dannelseselementer, som ligger i vores skoletradition, vores uddannelsestradition. Og det er derfor, jeg også i min bog skriver, har et helt kapitel om, hvad der sker på læreruddannelsen. Og hvordan, hvad der skete med det fag, der hed KL, ikke?
hvordan nogle kompetencer og færdighedskrav fik lov til at komme ind og tage meget plads, enorm plads i forhold til, de tidligere, de historiske elementer, de historiske elementer, de dansens historiske elementer. Det er en af de punkter, det er en af de steder, hvor jeg ser historieløsheden brede sig. Men det er ikke bare at lave det, noget lignende, kunne man se, kunne jeg forstå, sker inden for pædagoguddannelserne. Det sker mange andre steder i uddannelserne, at, de forsvinder. Det er sådan ting, jeg er meget, meget skeptisk overfor, og det er en af de ting, jeg håber, at jeg med mit oplæg her til jer har kunnet argumentere for, er utrolig vigtigt at beholde inden for vores samfund, inden for vores uddannelser. Tusind tak for det meget inspirerende oplæg. Vi har kort tid til spørgsmål, men det er muligt at stille nogle spørgsmål til Michael. Jeg kan se, der allerede er et dernede. Ja, jeg synes langt på den her vej, det var mest af det rigtig spændende. Men der er lige flere forhold, du sagde, at, at vores samfund er blevet mere abstrakt. I forhold til det med rådhusklokkerne. Ja, jeg ved ikke, om vi er uenige omkring ordet, men jeg tænker, at det ikke netop blevet mindre abstrakt, i og med, at den der fantasidel, som du beskriver, de lyde, de billeder, du danner ved de lyde, er blevet færre, og vi går videre til, at vi ved nærmest alting, og kompleksiteten, abstraktionen, som du måske vil kalde den, er blevet så høj, så vi ikke kan holde os til verden, fordi der er så mange modsatrettede udlægninger af virkeligheden, og som egentlig mand har man simpelthen ikke mulighed for at sætte sig ind i alle de aspekter, man gerne vil interessere sig for. Og så tror jeg, at man desværre forfalder til at sige, jamen så kan det også bare være important shit, og ikke en vigtig efterredenskab. Det vil jeg gerne spørge om, det var egentlig ikke Er det derfor ikke vigtigt, at vi måske går tilbage, som sagde man, i dialog, og siger, men den taktilitet og den sanselighed, du beskrev, at du er blevet skåret væk fra den der, de der klokker. Er det ikke det, der er vigtigt for folkeskolen at sige, at det, vi skal styrke, fordi den sandhed egentlig er utrolig vigtigt for mennesker i forhold til at forstå mange ting? Jo. Den skaber nogle billeder, som ikke eksisterer, men som på en eller anden måde er nogle pejlemærker. Jeg tror, det er utrolig vigtigt. Og netop i hele i beskæftigelsen med det fortid og kulturarv osv., at tænke at forstå, at vi er sanselige væsener. Som vi får ikke vores identitet bare ved, sådan, ved abstrakt læring, men også ved at komme ud og opleve det. Og jeg tror også, at vores identitet er præget af vores sanselige natur. Jeg oplevede efter, at jeg havde udgivet bogen, at vi mødte med nogle borgere, som havde lavet oprør nede i Ringkøbing. Jeg har ikke hørt om, før jeg bor i en times kørsel fra Ringkøbing, men jeg blev ringet op af en journalist, der spurgte, har du hørt om oprøret i Ringkøbing? Og det var oprøret, det kan vi ikke ud på, der var dannet en græsrodsbevægelse fra den ene dag til den anden i protest mod, at det lokale menighedsråd, de ville rive en gammel bygning ned fra 1899, fordi de havde brug for et moderne menighedshus, som skulle være, altså, som blev designet en moderne arbejdsplads for 10-12 mennesker. Nej, det var i Ringkøbing. Ja. Og det protesterede folk mod, og nu det kan jeg snakke om i lang tid, det skal jeg ikke, det har jeg ikke tid til. Men det er sådan, at som, når jeg siger, at folk kunne mødes på tværs af politiske partier og blive enige om, at det var en dårlig ting, så er det fordi, at deres identitet som Ringkøbing-borgere, det var meget knyttet sammen til de fysiske omgivelser, de havde. Det den skole der fra 1899, jeg boede i USA flere gange i Canada, så der er en bygning fra 1899, der har den plade på foran, og hvor det må overhovedet ikke røre. Men vi har sådan en pragmatisk tradition i Danmark, måske fordi vores byer, de har brændt ned flere gange, så vi er parat til at rive ting ned. Og man kan kalde, vi er parat til at rive alle vores overseende kulturarv ned, for det kan godt være, at den bygning ikke bliver fredet i klasse kulturarvstyrelsen, ikke? Men det er en del af en helhed, alle de den gamle bydel i Ringkøbing, som nogle af jer måske ved, er utrolig smuk. Og det er nogle fysiske rammer, som betyder noget for folks selvværd, deres forståelse af sig selv, deres identitet. Og jeg tror faktisk, at jeg læste nok af sådan arkitekter, der filosoferede over, hvad rum gør ved os,
og hvordan rum kan betyde noget for vores velvære på arbejde og hjem, ikke? Så jeg ved, at den sanselighed af vores fysiske omgivelser faktisk påvirker vores selvforståelse. Så det var det, de gik ud og slås for. Men på samme måde mener jeg netop også, at den sanselige fysiske beskæftigelse med fortiden er utrolig vigtig, ikke mindst i en pædagogisk sammenhæng. Og det er der heldigvis også rigtig mange gode historielærere og andre, som er klar over, som bruger i deres pædagogik. Vi kan lige nå det sidste spørgsmål dernede. Jeg kunne tænke mig, at det er lige en refleksion med dig, om det er helt hen i skov, men jeg har de sidste par år ikke kunne lade mig tænke, at når jeg ser Danmark og det land, jeg lever i forhold til resten af verden, tror du ikke, gør det ikke noget det land, jeg bor i, at vi har så gammel en historie, som, hvor man ikke går ind, som du siger, og ændrer og sletter folkegrupper osv. Vi har et gammelt flag, vi ikke ændrer det, vi har et gammelt monarki osv. Jeg er meget overrasket over at finde ud af, at f.eks. i land som Afghanistan har man de sidste 100 år ændret sit flag mange gange i større eller mindre grad. Jeg kan ikke lade mig tænke på, om det ikke gør noget ved vores identitet, at den får lov til at være ret sådan stabil, eller hvad man skal sige, giver det mening? Det er et meget interessant spørgsmål, fordi jeg mener nogle gange, at altså, vi er jo en af de lande, som har færrest nationale symboler. Og dem, der de lande, der har flest nationale symboler, det er lande som Australien og Canada. Det er unge lande, som ikke har nogen, en kulturel eller etnisk ensartet befolkning. De ikke har nogen lang historie, så derfor har det været meget, meget vigtigt for dem at skabe nogle symboler, som kunne skabe fællesskaber. Canada taler med helst ikke om nationalfællesskab, det gør så Australien. Ikke? Men hvorfor har vi ikke nogen? Vi har ikke så mange. Vi har flaget, og vi har nogle andre ting, som de slet ikke optjæller. Og det er nok noget at gøre med, at vi er ligesom taget for givet, vi er. Og der findes sådan en ikke særlig artikuleret forestilling om, at vi er et gammelt kongerige, det er vi også. Ikke? Og det, som, men det, som jeg mener alligevel er paradoxalt, det er, at alligevel er det sådan, på trods af det, har vi nok ikke nogen særlig god forståelse af, hvad der egentlig har formet os som moderne nation. Hvis jeg har haft mere tid, så fortæller jeg en helt anden historie om, hvordan værdierne i det danske samfund, hvordan de blev grundlagt, end man egentlig hører om normalt, når man fortæller om, hvordan det danske, moderne danske samfund blev til. Så jeg tror, at vi er paradoxalt nok, vi har det der fortidsfornemmelse, at vi har gået langt tilbage, men den er så uspecifik, at vi er tilbøjelige til at overse en hel masse ting, og også en masse begivenheder, som måske har helt afgørende betydning for vores samfund. Vi nævner, at vi markerer 1864 og nogle andre ting, ikke? Men det er måske ikke de 1864 i sig selv, som har årsag til nogle af de institutioner, der lige er, vi lever på i dag, men snarere nogle af de ting, der skete efter 1864, hvor vi blev mere og mere bevidste om, at vi var et meget lille samfund, en meget lille stat, som kunne gøre noget ekstraordinært for overhovedet at overleve. Og der var den meget spændende historie, det var jo, at der var det så befolkningen, som mobiliserer sig selv. Der var det såkaldte civile samfund, som gjorde noget. Og det var lige fra andelsbevægelserne og de folkelige bevægelser, og egentlig også til fagforeningerne og arbejdsgiverforeningerne. Selvom der opstod konflikter der, så for eksempel på arbejdsmarkedet, så fandt man ud af, at på en eller anden måde måtte man bøje sig mod hinanden og skabe nogle kompromiser, eller at mindst have nogle institutioner, som man så, nogle lovinstitutioner, som man så respekterede, som arbejdsret, når der er kommet en konflikt, så overlod man til den der institution at afgøre det, og så var det ens pligt til at respektere det, fordi det var nødvendigt i et lille samfund, at vi ikke bliver ramt af konflikter. Og hele den tradition, det er en nyere tradition, men det taler man ikke så meget om. Det kan godt være noget, der med 1864 at gøre, men det er ikke sådan, der bliver lavet. Men det er kun på en mere indirekte måde. Og vi har ikke nogen monumenter, der handler for eksempel om, hvordan den store arbejdskonflikt i 1899 blev afsluttet. Det kunne man meget godt have, synes jeg. Så jeg synes, det er meget op til os og jer, kommende lærere, og være med til at opdage nogle af de oversete fortællinger om vores, både vores materielle og vores immaterielle kulturarv. Ja, tusind tak.
Der ligger mange foredrag gennem, kan man høre. Det er ærgerligt, at vi ikke kan nå mere. Men det er jo ligesom også inden for det her koncept, at det kun er en time. Jeg vil sige, at i morgen der fortsætter vi den her udgrænsning af formålsparagraffen og beskæftiger os med ligeværd, hvor Lisbeth Sorne kommer og taler om det. Og der håber jeg selvfølgelig også, at der kommer rigtig mange. Og så vil jeg sige, at der ligger nogle brosyrer og programmer herhenne for hele den her festival og for Portenshed, som jo indeholder en masse andre arrangementer rundt om i byen, som jo også er inspirerende og som vi opfordrer til, at man besøger. Men tusind tak til Michael Bøs.